ikke. Altså, jeg synes egentlig, jeg er ret glad. Ja, ja, men det er ikke, altså, ja, det er det hele. Jeg synes, det er altså. Man kan godt være glad ud af det. Det er ikke en event. Jamen, det synes jeg faktisk egentlig, jeg er. Det er super godt. Fint. Prøv at lytte til det. Prøv at tænke, hvad jeg siger. Ja, ja, men det gør jeg også. Ja. Ja. Det vil også give en anden, indfaldsvinkel til, dig selv og til den måde, du arbejder på. Så er det, at du får det ryggen til. Skulderen. Jeg går lige videre. Ja, ja. Godt.